Jeg var allerede i røret, før jeg sagde hallo. Mens jeg snakkede til en stemme på et sprog, der er forbudt at forstå. Jeg lagde ikke på. Men var der nogen, der sagde tak til mig for at ofre mine fulde fem? Eller for at risikere dem ved at tage mig selv med mig hjem? Nå, men ellers tak, det er mærkeligt. Nedefra, dynen slår mig hen. Det er almindeligt. Det er almindeligt. Det er almindeligt. Det er almindeligt.